Hej, jeg hedder Hans Jakob Hesselund. Jeg er ansat ved Skjold. Jeg arbejder med salg af vådfodringsanlæg og tørfodringsanlæg, elektronisk sofodring af grise i de danske stalde primært. Her ser vi vores SmartDOS maskine. Det er et alternativ til den traditionelle transponder-station. Den virker faktisk lidt som en selvfangsbokse, den er bare i en meget kraftigere kvalitet. Sådan en placerer man til en 15-20 søer i hver sti. Det kan også være, at man har for eksempel 45 søer i en sti, jamen så stiller man 3 op ved siden af hinanden. Det som er godt ved systemet, det er, at det er nemt at skalere. Så har man brug for små stier, så har man ligesom en maskine, der passer til få antal dyr. Og skal vi have en større sti, jamen så sætter vi bare flere af de her moduler ind. Kunne du være interesseret i at høre mere om fodring af grise, så tager I bare fat i mig.